Nå, hej så. Endelig kan vi mødes i gåseøjne. Jeg er så Christian Lewis, og jeg er 22 år ung. Jeg er en del af det, der hedder Generation K, og en del af det, der hedder Natur og Ungdom. Og jeg er lidt spændt på at få høre, hvad det er, jeg kommer til at fortælle. Overordnet så er jeg altid født og opvokset på Lolland, hvor jeg har boet og arbejdet som skovløber med min far. Vi har altid været typerne, der er gået i skoven og renset ud og skabt de her praktiske løsninger for folk, som har brug for det. Og derigennem er min kærlighed for natur og vildhed startet. Jeg har altid været rigtig interesseret i bæredygtighed. Mest som et princip, man kan implementere i så mange aspekter i mit eget liv som muligt. Og hvis jeg skal være ærlig, så føler jeg virkelig, at jeg er kommet langt. Jeg lever et meget stille liv. Jeg lever et liv, hvor jeg tillader mig selv at være en drømmer og en poet. Stor fan af biodiversitet. Hvis jeg hurtigt i dag skal plukke 3 ting ud, jeg gerne vil fortælle jer, så er det første er en historie om, da jeg mødte Bjarke Kronborg fra Generation K, og udvekslede en hel nat af visioner med ham. 3 måneder senere, der så vi os selv i gang med at udleve en Danmarks turné, formidlingsturné på skoler. Og vi kom ud og mødte alt fra de mindste purker til de mest fantastiske ildsjæle og intellektuelle debatlystne gymnasieelever. Så i et helt år, der rejste jeg rundt og havde klimaforandringer, klimapolitik og bæredygtighed som et aspekt, jeg gerne ville debattere med unge mennesker. Og det var en kæmpe stor oplevelse i mit liv. Dels fordi der er så meget entusiasme at hente ude blandt de sjæle, som bare brænder derude. Og dels fordi der skabte så meget inspiration til at komme videre med at leve et liv, som stadig er eksponentielt opadgående. Igennem det her arbejde med formidling, der var jeg jo så heldig at få lov til at komme med til COP15, og var faktisk derinde sådan 12 af de 14 dage til varede. Det står for mig som den allerstørste oplevelse i hele mit liv. Det her at møde alle de her ildsjæle, som brænder for hvert aspekt af det her klimaforandringshandling. Der er rigtig mange mennesker, som jeg mødte derinde, som stadig betyder rigtig meget for mig i livet. Og den tredje lille stjerne, jeg vil fortælle, er, at mit liv spinder om vækst. Det er plantevækst og naturlig lys, indtag og udvikling. Men chancen for hvem vil være millionær handler for mig slet ikke om penge. Men jeg har jo været en del af det, der hedder Natur og Ungdom i nogle år efter. Og jeg har aldrig nogensinde mødt så mange, så smukke unge mennesker, som tror så meget på udvikling, tilpasning og reaktionær levevis på en udfordring, som rammer så mange mennesker. Og de weekender, vi har deroppe, der spinder idéerne til højre og venstre. Og det jeg ville ønske, hvis jeg kunne have sådan småt, var at Natur og Ungdom fik større mulighed for at udleve de her idéer. Og i forhold til min paratviden, så har jeg spillet Trivial Pursuit og ved en del om den danske kongerække, men jeg ønsker i virkeligheden bare at være med til at give muligheder til de mennesker, som brænder så meget for bæredygtighed. Meget gerne ringe til mig eller skrive. Tusind tak.